I skal op nu, piger. Kat, vil du ikke tage mad med til mig? Jo, det skal jeg nok. Cecilie, kommer du med ned? Jo, jeg kommer lige om lidt. Bare gå ind og væk, drengene. Hej, drenge, vi er med ned til morgenmad. Ja, det kommer nu. Godmorgen, drenge, vi er med ned og har noget morgenmad. Ja, det er så... Hallo, drenge. Ja, vi kommer lige med. Ja, vi kommer lige nu. Så på den måde, så kan vi få ekstra mange. I skal op nu, piger. Kat, vil du ikke tage mad med til mig? Jo, det skal jeg nok. Cecilie, kommer du med ned? Jo, jeg kommer lige om lidt. Bare gå ind og væk, drengene. Hej, Andreas og Hertz. Hvad laver I her? I passer ved jeres computer. Jeg hedder Rune. Jeg hedder William. Vi er i din familie. What the fuck? Hvorfor er I her? Katrine! Hallo? Katrine! Er du okay? Jeg havde en virkelig underlig drøm. William og Rune, de var gamere, og Hertz og Andreas, de var William og Rune. Hvad snakker du om? William og Rune er gamere. Hvad? Det er rigtigt? Hvorfor sidder I her? Er I okay?